Jeg hedder Tobias, og jeg er 17 år. Jeg har et synshandicap, der gør, at jeg ikke kan se. Det kom så af, at jeg fik meningitis, da jeg var 14 dage gammel, og så mistede jeg mit syn. En af mine største udfordringer er at finde ro på nye steder, som jeg ikke har været før. Når jeg kommer ud et nyt sted, skal jeg have hjælp til at finde rundt. Lige nu er jeg på vej ned til stationen på min skole. Jeg har aldrig prøvet at rejse noget tog alene før, så jeg vil lige prøve at øve mig lidt i dag. Og det, der er vigtigt, at jeg skal øve mig på, når jeg skal rejse med tog, det er at spørge fremmede om hjælp. Og jeg skal også øve mig på at finde sådan nogle ledlinjer, der er på stationen. Det er sådan nogle små dupper, man kan mærke med fødderne og stokken. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at rejse med tog alene. På den måde kan jeg få mere frihed og være mere selvstændig. Men det er udfordrende for mig at finde ro på en station. Derfor er jeg afhængig af andre. Og det er meget vigtigt, at jeg kan stole på de folk, som hjælper mig. Nu skal vi dreje ned ad nogle trapper her, og så skal jeg prøve at finde de her ledlinjer, og det er noget af en opgave. Jeg kører selvfølgelig lidt rundt med stokken og mærker lidt med foden og ser, om jeg kan finde dem. Jamen lige nu, der ved jeg ikke lige, hvor at, jeg er henne, og hvor at, skinnerne er. Men jeg kan høre, der var en lille lydforandring her. Men det gav mig desværre ikke på spor af noget. På min gamle skole var der desværre nogle lidt uheldige episoder. Der var for eksempel en dag, hvor vi var ude at gå ture. Når jeg går ture, skal jeg altid holde en i armen, så jeg kan følge med. Men en af mine klassekammerater synes, det er lidt sjovt at drille mig med at fortælle, at jeg skal gå en anden vej, end jeg egentlig skal. Blandt andet har han sagt, at jeg skal gå til højre, når jeg egentlig skal gå til venstre. Hvis du skal den der vej. Ja, okay. Og så er jeg stødt ind i en bil eller nogle buske. Jeg bliver selvfølgelig vildt forskrækket og sur på ham. Ja, så faldt jeg de her lødlinjer, og jeg kan mærke, at det er et opmærksomhedsfelt, så det vil sige, at jeg skal være opmærksom. Jeg kan i hvert fald høre nogen om bagved her, der står og snakker. Så der vil jeg lige prøve at gå hen og spørge. Hej. Hej. Ved I, hvor at toget til Roskilde går? Ja, det burde gerne være over på spor. Det her, det må være. Er det ikke spor 1? Jo. Så må det være spor 2. Ja. Lige over på den anden side. Kan I lige hjælpe mig derover? Det svinger så lidt, fordi mit tog der er lige der. Så ellers så vil jeg gerne. Det beklager jeg meget her, men jeg vil gerne. Men mit tog er lige derovre. Ja, okay. Der var en, der gerne lige ville hjælpe her, men han skulle altså lige nå et tog, så det jeg prøver at have en ny person. En af de værste episoder, jeg har været udsat for, var, da jeg var i en af lærernes sommerhus med min gamle skole. Alle eleverne skal ned og samle krabber. Da vi nærmer os vandet, siger den samme klassekammerat, som tidligere har drillet mig med, hvor jeg skal gå hen, at jeg skal gå lige ud. Jeg stoler selvfølgelig på ham og gør, hvad han siger. Jeg tror jo på mennesker, for det bliver jeg nødt til. Pludselig mærker jeg, at jeg står i vand til knæene. Jeg tænker, sådan en idiot. Tænk, han kan finde på det. Det viser sig, at en pædagog har set det. Så da jeg er kommet op af vandet, får min kammerat en ordentlig skideball. Jeg har aldrig hørt nogen råbe så højt. Jeg kan næsten ikke selv holde ud at være ved siden af. Bagefter tænker jeg, at jeg ikke kan stole på ham overhovedet. Det værste ved episoden er,
at jeg kommer til at tænke på, om andre kan finde på det samme. Fordi min sikkerhed ligger i andres hænder. Hej. Ved I, hvor at toget til Roskilde går? Vi går over på næste perron, tror jeg, over på perron 2. Ja, hvor det er henne? Du skal ned ad trappen, så skal du til højre, og så skal du op ad trappen igen. Trappen, den er her, ved her det, til det, man hedder venstre for dig. Ja. Ja, hvis, du, hvis du drejer dig sådan cirka, ved her det, lidt mere, ja, så har du trappen lige ud. Ja. Og hvis du så går lige ud og kommer ind til trappen, så har du galetter i begge sider. Ja, okay. Tak. Så nu er jeg lige på vej ned til den her trappe her, som jeg har fået at vide. Jeg skal gå ned af. Heldigvis hører det til sjældenhederne, at jeg ikke kan stole på folk. Faktisk er det kun med den ene klassekammerat, at det er sket. Alligevel påvirker det nok mit mod til at rejse med tog alene, hvor jeg jo skal spørge helt fremmed om hjælp. Men jeg vil meget gerne lære at rejse med tog. Og så er det jo heldigt, at jeg trods alt altid tænker positivt først. Jeg stoler som udgangspunkt altid på de folk, jeg møder. Hej, undskyld. Hej. Er det her, at toget til Roskilde går? Ja, det er det. Og ja. Det kommer 19 minutter over. Ja, det er orden. Tak for hjælpen. Velkommen. Nu har jeg faktisk fundet det her sted, hvor jeg skal være. Og jeg har faktisk fundet her ned selv, så det er jo mega fedt. Så nu står jeg bare og venter på, at toget kommer. Det var min radioudsendelse. Tak fordi I lyttede med. Den er skrevet, indtalt og redigeret af mig. Jeg hedder Tobias Van Sang, og Maria Lisa Olsen har stået for optagelserne og har hjulpet undervejs. Jeg går på TV-linjen på Glad Fagskole i Ringsted.